Velkommen til. Mit navn er Jens Trosen. Jeg er professor og forskningsleder for forskningsenheden Active Living, som huserer på Institut for Idræt og Biomekanik, Syddansk Universitet. Jeg vil forsøge, om jeg kan holde din opmærksomhed vangen det næste kvarters tid øh, omkring spørgsmålet, hvor sundt er det at cykle? Og rent faktisk, så er det cykle, Det kommer nok ikke bag på de fleste af jer, men det er, også, det er også sundt for sundhedsøkonomien. Det er senest kommet frem på politikens øh, forside, hvor vi den 17. oktober kunne læse, at cykling er sundere end antaget. Og den overskrift øh, dækker over nogle beregninger, som der er blevet foretaget af Transportministeriet. Og nogle af de beregninger, der er gjort, fandt man frem til, at hver gang en borger cykler 1 km frem for at køre i bil, bus eller tog, jamen så sparer vi alle sammen 8 kroner. Det er nogle beregninger, jeg vil vende tilbage til sidst i min præsentation. Så lad det være en cliffhanger, så I holder, opmærksomheden rettet de næste, som sagt, kvarters tid. Hvorfor er det vigtigt at cykle? Det er der flere grunde til. Hvis vi snæver ind og ser på det rent sundhedsmæssigt, så er danskerne ikke i topform. Den graf, jeg viser jer her, er data fra den seneste nationale sundhedsprofil for 2017. Og den viser øh, en stigende forekomst af overvægt i den danske befolkning. Rent faktisk var det sådan, at vi i 2017 kom til et turning point, sådan at det i dag er mere normalt at være overvægtig end normalvægtig. Det vil sige, at 51% af danskerne har et BMI, der er over 25. Det bekymrende i den her graf, det er med den hastighed, det er foregået på. Det er sådan, at antallet af svært overvægtige er tredoblet på blot 20 år. Og ser man på menneskets evolution, som er foregået over 100 af år, så er det her en ret dramatisk udvikling, vi ser, hvor vi får en del mere på sidebindene at skulle slæbe rundt på. Og hvad er grunden så til overvægt? Ja, den er jo ret simpel. Vi får ikke forbrændt de kalorier, vi indtager. Hvis vi igen ser på sundhedsprofildataene for 2017, så er det sådan, at 29% at den voksne befolkning ikke følger anbefalingen om at være fysisk aktiv 150 minutter om ugen. Og hvad værre er, 60% af den voksne befolkning er stillesiddende i mindst 8 timer på hverdag. Det vil sige, at mange af os er stillesiddende i måske 10, 12, 15 timer på hverdag. Og det medfører jo ret simpelt, at vi ikke forbrænder energi i tilstrækkelig grad, og derfor må den overskydende energi jo deponeres øh, som fedt på kroppen. Hvad er så grund til, at vi ser den her udvikling overvægt? Ja, langt hen i vejen er det jo et samfundsskabt problem. Vi er jo op imod et moderne samfund, som avler fysisk inaktivitet. Det viser sig på hjemmefronten, hvor vi jo 24-7 kan lade os underholde af diverse streamingtjenester. Når vi er på arbejde, så foregår det for de fleste af os stillesiddende foran en skærm, det manuelle arbejde forsvinder ud af flere og flere hver hverdag. Når vi transporterer os, jamen, så foregår det også typisk bag et ret. Det er jo sådan, at i vores lille kongerige har vi nu 2,6 millioner personbiler. Det vil sige, at der er en bil til, til snart anden dansker. Og de hus, de gør mål, har vi også hjælp til med de forskellige robotteknologier, vi har til rådighed. Der kan støvsuge eller slå græs. Og indkøb, det behøver vi heller ikke engang at fare ud og gøre mange butikker tilbyder i dag, levering af fødevarer lige til døren. Og det er jo det, der gør, at man også fra højeste videnskabelige sted, The Lancet, som er et højt ranket videnskabeligt tidsskrift, er kommet frem til den konklusion, at fysisk inaktivitet er en global epidemi, som kræver handling nu. Allerede tilbage i 2008 sagde Stephen Blair, at fysisk inaktivitet er den største trussel mod folkesundheden i det 21. århundrede. Og det med henvisning til, at vi ikke, som vi kan med rygning og alkohol, kan pålægge afgifter på fysisk inaktivitet, end sige forbyde fysisk inaktivitet. Det er, det er andre virkemidler, der skal til. Når vi ser globalt på det, så er det jo ikke kun i Danmark, den her forekomst i fysisk inaktivitet er gældende. Som sagt sagde der Lancet, at det er en global epidemi, og det viser tallene også, når man kigger på de forskellige kontinenter rundt omkring. Overordnet set er det knap en fjerdedel af verdens befolkning, som ikke opfylder øh, anbefaling om at være fysisk aktiv. Så det er et problem, vi skal forholde os til, som er noget, vi må gøre noget ved. Og spørgsmålet er jo så, hvad vi kan gøre ved det. Et sted, hvor man kunne slå ned for at modvirke udviklingen i fysisk inaktivitet, er i forhold til aktiv transport. For der er et stort uudnyttet potentiale, selv i Danmark hvor vi bryster os af at være et, et cykelland. Jeg har her taget TU-data med, transportvandundersøgelsen, som kortlægger danskernes transportvander. Og her kan man se, at på de helt korte ture fra 0 til 2 km, jamen her er der 31% af turene, der foregår i bil. Og på de lidt længere distancer, der stiger andelen til 59%. Det fortæller mig, at her er der et stort uudnyttet potentiale, fordi man kan i hvert fald ikke Påstå, at det er ønsket om at spare tid, der gør, at man sætter sig ind i bilen, for man vil i hvert fald på cyklen kunne komme lige så hurtigt frem. Det skyldes nok snarere nogle indgråde transportvaner, malighed, eller selvfølgelig også de tilfælde, hvor man har behov for at transportere tungt gods, som ikke lader sig transportere gående eller cyklende. Men der er uden tvivl her noget, vi kan gøre noget ved for at fremme cykling og fysisk aktivitet. Og hvis vi zoomer ind, så kan vi selvfølgelig arbejde på at få flere danskere til at cykle i deres fritid. Men det er min klare vurdering, at det udnyttede potentiale især knytter sig til transport, til og fra arbejde, til og fra uddannelsessted og de ærner, vi har i vores hverdag. Her vil vi i langt højere grad kunne udnytte det potentiale, der er forbundet med, at vi alle har et dagligt mobilitetsbehov. Det potentiale aktiv transport har for at modvirke udviklingen i fysisk inaktivitet, bliver jo også hjulpet på vej af elcyklerne, hvor vi jo har set en hastig vækst i de seneste år. Elcyklen kan være med til at overflytte bilisterne til cyklen og på den måde få en mængde fysisk aktivitet, som de ellers ikke vil have fået. Hvorfor er det så så vigtigt at være fysisk aktiv? Ja, her er der en oversigt over flere tiers dokumentation af de gavnlige sundhedseffekter forbundet med fysisk aktivitet. Folk, der er fysisk aktive, lever længere. Det har også betydning for livskvalitet, søvnkvalitet og på de kognitive funktioner. Og store befolkningsundersøgelser har kunne dokumentere, at fysisk aktivitet reducerer risikoen for hjertekarsygdomme, for højt blodtryk, type 2-diabetes, forskellige kræftformer, depression. Og senest er også dokumenteret, at er man fysisk aktiv, jamen så reducerer det også risikoen for udvikling af demens. Her er en anden måde grafisk at stille det op på. Og jeg vil egentlig opfordre dig til at sætte videoen på pause, så kan du nære studere det her slide. Men er du for eksempel regelmæssigt fysisk aktiv, så vil det reducere din risiko for type 2 diabetes med op til 40%. Så generelt har fysisk aktivitet en række positive sundhedseffekter. Men hvad hvis vi ser isoleret på cykling, tænker du nok. Har det ikke også effekt? Det er der flere studier, der kan dokumentere, at det har. Blandt andet et større studie foretaget i København, hvor man kunne dokumentere, at cykling til arbejde isoleret set reducerede risikoen for død med 28 procent. Tilsvarende fund er gjort i England. Her fandt man blandt øh, 264.000 voksne britter, at cykling til arbejde var associeret med en 41% lavere risiko for tidlig død. Så det er jo ret markante effekter, det har alene at cykle til arbejde. Et tilsvarende fund har man gjort i et stort EU-projekt et studie, som rent faktisk endnu ikke er publiceret, men Mathias Rid Larsen løfter lidt af sløret for sine analyser i Dansk medicin. Og her fremgår det, at personer med diabetes som cykler har markant og signifikant lavere risiko for at dø sammenlignet med personer med diabetes som ikke cykler. Og rent faktisk viser preliminære resultater, at cykling reducerer risikoen for død for tidlig død med op til 25 procent hvor meget aktiv transport er så nødvendigt. De studier vi de har set på, der har deltagerne cyklet 3 til 4 timer om ugen, og det medfører som sagt den her reducerede risiko for, for tidlig død. Det er sådan at folk der er fysisk inaktive, som så begynder at cykle, får ret stor effekt til at starte med. De første 1 2 timer om ugen har dobbelt så stor sundhedseffekt end de efterfølgende timer. Det betyder ikke at man ikke også får effekt af at cykle. 5 7 10 timer om ugen. Men der er en ret hurtig belønning for de fysisk inaktive, som går i gang, hvor man allerede kan dokumentere en effekt efter blot 1 times aktiv transport om ugen. De nye cyklister bliver altså belønnet, men bliver måske holdt tilbage af frygten for at være en såkaldt blød trafikant, fordi er det nu så farligt at cykle som nogen siger? Hvis vi kigger på statistikken, så viser den at der blev dræbt 1,6 cyklist for hver 100 millioner kilometer cykling. Tilsvarende 1,5 cyklist kommer til skade for hver 10 millioner cyklede kilometer. Det er i sig selv 1,6 for mange dræbte i trafikken. Men til sammenligning er risikoen lille, især sammenlignet med lande som Storbritannien og USA. Sammenligningen vi lige så her med Tyskland. England og USA viser jo, at infrastruktur betyder noget for trafiksikkerheden. I det man jo så langt flere ulykker og dødsfald i, i USA eksempelvis. Så det kræver jo en investering for at fremme cyklisme, og det koster selvfølgelig noget. Og det vil jo være en samfundskalkyle, der skal gøre os, om det kan svare sig, om det kan betale sig at fremme cyklisme. Der er lavet enkelte cost-benefit-studier som Gå ind og lave beregninger i forhold til, om det, hvad det vil koste at overflytte bilister til cyklister. Og der vil være en udgift. Det studie, som jeg viser her, der vil det eksempelvis koste 370 kroner per person, per år, at overflytte et overflytte bilister, der dagligt kører 10 km til i stedet af at vælge cyklen. Og det er jo nogle, nogle omkostninger, der er knyttet til. Øh, sandsynligheden for, større, for flere cyklistuheld og øh, også øh, udgifter til infrastruktur. Men det medfører jo også samtidig en årlig besparelse i sundhedsudgifterne, i det her tilfælde på gennemsnitligt 9.700 kr. per person per år. Så i det her eksempel viser beregningerne, at besparelserne i sundhedsudgifterne således er 26 gange større end omkostningerne forbundet med at overflytte bilister til, til cykling. Og nu er vi fremme ved den her cliffhanger, fordi der er lavet nogle tilsvarende beregninger i transportministeriet. Det her, det er de såkaldte transportøkonomiske enhedspriser for cykling, som netop er blevet offentliggjort. Og her har jeg taget tabel 414 med, som viser de gennemsnitlige omkostninger ved cykling 2019 per kilometer. Kroner per kilometer. Og det der måske kan snyde det er, at der står minus foran de her ting. Og det er det, der så står også i den forklarende tekst til tabellen, at det fremgår, at omkostningerne ved cykling er negative. Det vil sige, at samfundet får en gevinst for hver kilometer, der cykles. Så det er sådan, det skal forstås, at der for hver cyklet kilometer vil være en gevinst på godt 10 kroner for cyklerne og knap 7 kroner for elcykler. Og den beregning øh, er ny, fordi man har netop har indregnet øh, de sundhedsmæssige implikationer forbundet med at cykle. Øh, det kan man se nederst, at man tjener 11,7 kroner for en cykel, og lidt mindre for elcyklerne, 9,38. Og den beregning beror på, at det jo, der er alt andet lige mindre fysisk aktivitet, aktivitet forbundet med at drive en elcykel frem. Og der vil også være øh, lidt flere uheld forbundet med elcykler, fordi det foregår med en højere fart. Og der vil også være nogle, nogle klimatiske øh, forandringer forbundet med opladning af, af cyklen. Og det gør til sammen, at, at der er flere penge tjent ved cykler. Traditionel cykling end sammenlignet med, med elcykler. Og det har jo fået bevågenhed på, på, højeste niveau. Vores transportminister, Benny Engelbrecht, udtaler således på deres hjemmeside, at sundhedsgevinsten for samfundet af flere tramp i er mere end dobbelt så stor, som vi hidtil har regnet med. Og han siger videre, at det er en vigtig faktor at have med i de videre forhandlinger om fremtidens grønne mobilitet, og der er ikke tvivl om, at cyklerne vil være en del af forhandlingerne det må vi så håbe på, at det rent faktisk fører til en endnu bedre infrastruktur for cyklisme. Fordi der er, som jeg tidligere har nævnt, stadig et uudnyttet potentiale med cyklisme. Hvis jeg her til allersidst skal opsummere min præstation, jamen så har vi været inde og kigge på forskellige positive effekter forbundet med cykling. Og der kan der dokumenteres, at gang og cykling har en positiv effekt. Det medfører en højere medlevetid og reduceret risiko for udvikling af sygdomme. På det mentale niveau kan vi også se højere trivsel, højere livskvalitet og reduceret risiko for demens forbundet med aktiv transport. Og man får de her sundhedsgevinster prompte. De opstår efter få timers aktiv transport vel at mærke for dem, som aldrig har cyklet før. Aktiv transport kan passes ind i en travl hverdag i og med at de fleste danskere har et mobilitetsbehov, hvor vi jo ved at kigge på TU-data kan se, at mange ture tilbagelægges over korte afstande. Der vil være en samfundsmæssig sundhedsgevinst forbundet med aktiv transport, og den vil være mange gange større end omkostningerne. Og som sagt, aktiv transport har et stort uudnyttet potentiale. Selv i Kongeriget Danmark, som bryster sig af en høj cykelkultur, så er vi langt fra at være i mål. Tak for opmærksomheden. Og er man interesseret i at læse mere omkring de her ting, så kan man gå ind på, på linket her i det katalog for cykeltrafik, hvor jeg har skrevet en artikel, som lidt mere grundigt beskriver nogle af de her fund, jeg har præsenteret for jer her i dag. I er meget velkommen til at tage kontakt til mig, hvis I måtte have spørgsmål eller slid. Min e-mailadresse fremgår her på sliden. Tak for jeres opmærksomhed.